Hej, så vi er klar igen til lidt yoga. Og jeg glæder mig til at guide dig igennem det her program. Et rigtig blidt program. Det skal være en del på ryggen, liggende. Så allerede nu, hvis du har de ting inden for rækkevidde, som du har brug for, så læg dig gerne ned med det samme. Du skal have et tæppe og gerne en pude, men det tæppet, det skal vi bruge i slutningen af yogatimen i dag, så have i hvert fald et tæppe inden for rækkevidde. Så bare læg dig klar på ryggen, med strakt eller bøjet ben, hvad der passer til dig. Og så går vi i gang om et øjeblik. Bare find dig godt til rette på ryggen. Sørg for at have det lunt nok. Og så går vi stille og roligt i gang. Og det her yoga-time i dag, der vil du komme rundt i hele kroppen, alle de små dele, og bare hilse det hele lidt velkommen. Ja, forhåbentlig har du allerede fundet dig en god liggende stilling. Lige mærke forskellene på, om du har strakte ben eller bøjede ben omkring din ryg. Mærk, hvordan ryggen slapper bedst af for dig. Hvis benene er bøjet, eller du har noget under. Du kan også bare have et tæppe under dine knæ, hvis det er nok. Og ellers, hvis de er helt bøjet med fodfladerne i måtten, så kan du lade knæene hvile mod hinanden, hvis det føles rart. Armene, der hvor du har lyst til at have dem. Måske er det ned langs siden, lidt ud for kroppen med håndfladerne opad. Måske er det støttende på maven med begge hænder. Så kan du skubbe skulderbladene bare en lille bitte smule ind mod hinanden. Så du sender skuldrene lidt mere ned imod underlaget. Når du har fundet en god stilling her, så mærker du kontakten ned til underlaget. Mærk, hvordan fødderne eller benene hviler. Hvordan ballerne hviler, så du kan blødgøre dem lidt. Hele bagsiden af din overkrop, hvordan dine arme de hviler. Mærk tyngden af dit baghoved. Giv slip omkring kinderne og kæben. Og så kan du enten lade øjnene være åbne og kigge sådan lidt på ingenting, eller luk dine øjne og bare mærk indad. Liggende der, så prøv at tage et par vejrtrækninger her, hvor du stille og roligt lader indåndingen glide ind gennem næsen og udåndingen gennem munden. Det behøver ikke at være specielt dybt eller på en bestemt måde. Bare ind gennem næsen. Få fornemmelsen af at give lidt slip på hver udånding gennem munden. Så om du lige bliver lidt tungere ned imod underlaget. Smelter lidt i der. Så rent fysisk, kropsligt her, giver du slip på de spændinger, du nu måtte have på hver udånding. Så meget det nu lige kan lade sig gøre lige nu. Det er også som du på hver udånding her kan give slip på alt det, du ikke skal bruge her den næste gode times tid til yogaen.
tanker om det, der har været, og det, der kommer. Du bare giver dig lov til at være fuldt til stede lige nu. Du kan få fornemmelsen af hjælpen fra udåndingen til at give slip. Og så lader du åndedrættet være for en stund. Lige mærker ude i kroppen, hvordan der er at være nu. Tyngden til underlaget, kontakten dertil. Og så lige fornemme, hvordan at kroppen har det. Så du nærmest sådan scanner kroppen lidt igennem. Måske starte ned fra fødderne af, bevæge dig hele vejen op gennem kroppen. Så lige at mærke, om der er nogle punkter, der er særligt afslappet. Behagelige områder. Måske nogle steder, der er ømme, spændte. Og så du bare kan byde det hele velkommen. Lige nu er du i gang med at tage vare på hele dig. Så byd både det bløde og det spændte velkommen. I kom hele kroppen igennem her. Registrer så også, hvordan energiniveauet er. Og se om du kan byde det velkommen, uanset om der er energi i dag, eller om du er træt. Så sender du din opmærksomhed videre til dit åndedræt, og mærker, hvordan åndedrættet er lige nu. Åndedrættet bliver super nemt påvirket af dagen, der er, og hvordan det er at være hos dig lige nu. Men selvom du bare kan gå på opdagelse i åndedrættet, uden at der skal være en historie på, eller en forklaring på. Bare mærk, hvor du mærker, hvor åndedrættet har den største bevægelse hos dig. Hvor lægger du mest mærke til åndedrættet? Er det brystkassen? Er det oppe i næsen? Bare lige se, om du kan finde et område her, hvor at du kan lægge mærke til åndedrættet. Kroppen, der bare ånder for dig. Og husk at byde det velkommen lige meget, om det er hurtigt, overfladisk, eller om det er dybt og langsomt. Det hele er fint. Der er opmærksomheden lige et øjeblik endnu her. Mærk bevægelsen af dit åndedræt. Og om lidt, så skal vi til at fordybe åndedrættet. Men inden vi går i gang med det, så mærker du igen ud i kroppen. Slapper af i dine arme, dine skuldre. Slapper af i ansigtet. Og gør kroppen helt tung igen, særligt omkring ballerne. Og så herfra kan du stille og roligt begynde at fordybe vejrtrækningen, så meget som din krop nu er parat til. Så du trækker vejret helt ned og mærker maven, der løfter sig en lille smule eller meget. Folder sig ud der på indåndingen, og på udåndingen synker tilbage ned. Bare lige registrere den bevægelse, du nu engang kan skabe med åndedrættet ned omkring din mave. Og nogle gange kommer åndedrættet kun ganske lidt ned. Og det er helt okay. Bare lige fornemme åndedrættet hernede omkring maven.
Mærk så indåndingen op i brystkassen også, op til kravebenene måske. Og så se om du kan lade udåndingen glide tilbage her, så den starter oppefra og ned. Slutter ned ved maven. Så du får sådan en bølgende vejrtrækning. Indånding, maven, brystkasse, kraveben. Udånding oppefra og ned. Og det hele, der synker tilbage. Og ikke dybere, end at din krop er klar til, og at du kan stadig slappe af i kroppen. Hvis du har lyst, så kan du lægge den ene hånd på maven og den anden hånd på brystet. Bare for at mærke bevægelsen også igennem dine hænder. Og hvis du indimellem har brug for bare at tage et par små, almindelige vejrtrækninger, så gør du det. Og så kan du vende tilbage og se og mærke dybden igen. Indånding, mave, brystkasse, kraveben. Udånding oppefra og ned og mærk det hele synke tilbage. Og formentlig, mens du ligger her og mærker åndedrættet, der flyder, bølger, så vil du blive forstyrret af tanker, måske kropsfornemmelser, et eller andet. Når du lægger mærke til det, så glæd dig over, at du lægger mærke til det, så du kan vende tilbage til din opmærksomhed på åndedrættet. Fuldt fokus på åndedrættet. Så mærke, når det er, at du glider over i din udånding, så du har den lange indånding. Mærk det tidspunkt, hvor du glider direkte over i udånding. Og så se, om du kan tømme lungerne en lille smule mere på din næste udånding. Registrer pausen for enden af din udånding. Og lad kroppen sige til, hvornår det er tid til at fylde lungerne igen. Og når kroppen siger til, så bare nyd, hvordan du kan fylde dine lunger. Glid over en lang udånding efter indåndingen. Tømmer lungerne så meget du kan. Mærker den naturlige pause for enden af din udånding. Og der er nogle dybe vejrtrækninger på denne her måde. Husk at bevare blødheden i kroppen, blødheden i ansigtet. Fuldt fokus et øjeblik endnu. Maven, der løfter sig, brystkassen, der udvider sig, hvordan du glider direkte over i en lang udånding. Mærk enden af din udånding. Den lille pause. Sidste dybe vejrtrækning her. Og så slipper du opmærksomheden på åndedrættet. Lad armene hvile ned langs siden og lad dem slappe fuldstændig af. Hvis du har noget under dine knæ, så kan du fjerne det nu og strække dine ben ud. Og mærk kontakten ned til underlaget. Mærk hele kroppen liggende der. Dine strakte ben. Nu vender du tæerne lige op imod
loftet. Presser hælene ganske blidt ned i underlaget. Og så bøjer du til fødderne væk fra dig. Så du nærmest står på tæer her liggende. Og fødderne op imod dig. Så du vipper med dine fødder. Så du får sådan en rokkende bevægelse i din krop. Hvis du har strømper på under det her, så kan det stadig lade sig gøre, alt efter hvor glat underlag du ligger på. Og så kan du så strømperne af. Så det er selve den bevægelse ned omkring hælen og den vippende fornemmelse af dine fødder, der får hele kroppen til at ligge og skvulpe her. Slap helt af i kroppen. Og bare mærk, at du kan bevæge hele kroppen. Sådan en rokkende bevægelse. Helt op til hovedet måske. Og du vipper bare i det tempo, der passer for dig. Så du får en lille smule. Så det må godt være en lille smule sådan vip, vip, vip. Så du får lidt hurtigere end så almindeligt her. Et øjeblik endnu. Lige bevæger alt bindevævet her. Bare lad åndedrættet passe dig selv et øjeblik her, mens du vipper. Og så stopper du bevægelsen, slapper fuldstændig af i din krop, dine ben, og bare lader fødderne falde lidt ud til siden. Vi ligger og registrerer. Om du kan mærke noget i kroppen efter den vippende fornemmelse. En sidren. Noget andet. Måske ingenting. Herfra, der trækker du dit højre knæ op imod brystet. Griber fat omkring dit højre knæ med en hånd eller to. Og begynder at bevæge det højre knæ lidt rundt her, så der du går lidt på opdagelse inde i dit højre hofteled. Det venstre ben, det kan være strakt eller bøjet. Prøv af, hvad der føles bedst for dig. Og så begynd at mærke, hvilke grænser der er her for din krop. Hvor det føles rart at være inden for hvilke grænser. Så du kan prøve at trække knæet sådan godt op imod brystet og mærke, hvor det strækker henne der. Måske stræk knæet lidt ud mod siden, så du mærker strækket på inderlåret. Eller henover mod din venstre side, og mærke et stræk på ydersiden, måske. Og det er jo forskelligt for os alle, hvor vi mærker de her små stræk, og hvor det føles mest henne. Det er bare din opmærksomhed ned omkring dit højre hofteled. De små stræk. Find et sted, hvor du følte, at det var egentlig rigtig rart at være. Så find det sted. Og så lige træk vejret ind et par gange i det område her. Måske var det ene af låret, måske var det ballen. Så kommer du tilbage til midten. Fortsat griber fat her, men lad nu knæet være, så du griber fat under dit knæ. Der er en let støtte her lige bag dit højre lår. Og stræk stille og roligt din højre fodflade en lille smule op imod loftet. Lige mærk og begynd at mærke, hvordan strækket føles på bagsiden her af dit højre ben. Så bøjer du dit højre ben igen. Fornemmer strækkene forsvinder. Og strækker dit højre ben ud endnu en gang. Mærker, hvor det strækker hen og får det til at føles rart. Bøjer endnu en gang. Strækker. Næste udånding. Bøjer dit knæ igen. Og så kan du strække din højre fodflade op imod loftet og strække benet så meget, som det føles rart for dig. Stadig en let støtte her, hvis du har lyst til det, bag dit højre ben. Herfra kan du begynde at cirkle med dit højre ankeled. Husk i den her
stilling også af det venstre ben. Hvis det er bøjet med fodfladen i måtten, så er stillingen noget blødere. Fokus ind i dit højre ankelled her. Du ruller den ene vej, den anden vej. Kommer tilbage til midten, og så prøver at se, om du kan stritte med tæerne. Knyt tæerne fuldstændig. Strit med tæerne igen. Så du lige skaber lidt bevægelse omkring dine tæer her. Stopper bevægelsen. Og strækker det højre ben godt op imod loftet endnu en gang. Træk vejret helt op til din højre hæl. Tyngde i hofterne på udåndingen. Slap af i ansigtet. Så kan du slippe taget omkring dit højre ben, og lad det højre ben stille og roligt bevæge sig ned i retning af måtten. Lige stop et par centimeter over måtten, og bevæg det nogle centimeter op og ned. Bare et øjeblik. Nu lige få gang i lidt dybere muskler inde i dit bækken her. Ganske blidt. Så kan du lade det højre ben glide hele vejen ned til måtten. Stræk det venstre ben ud, hvis det er bøjet. Luk dine øjne, hvis ikke de er lukket. Og så lige mærke indad forskellen på dit højre og venstre ben. Fra hofterne af helt ud til tæerne. Registrer, om der er en forskel. Hvis du ikke mærker noget, er det også helt fint. Skift over til modsatte side nu. Så nu trækker du dit venstre knæ op imod brystet. Griber fat med en hånd eller to. Og går på opdagelse her i venstre hofteled. Igen dit højre ben strakt eller bøjet, hvad der passer for dig. Lige lave nogle små bevægelser her til en start. Og så kan du begynde at gøre dem lidt større, hvis der kroppen tillader det. Og undersøge grænserne for din krop, hvor det føles rart at være. Kan du få et stræk på inderlåret, på ballen, på ydersiden. Og hvor føles det rart at stoppe op et øjeblik. Så lige stop op og træk vejret ind i det stræk, du mærker. Blødhed på hver udånding. Kommer du tilbage til midten med knæet her. Griber fat inden i knæhasen i stedet for. Og herfra kan du stille og roligt begynde at strække dit venstre ben en lille smule, så du sender venstre fod flad op imod loftet. Stadig blidt omkring dit bag knæhæsen her. Højre ben strakt eller bøjet. Indånding her på udånding. Bøjer du dit venstre knæ. Lige lad det slappe af. Indånding strækker det. Så meget det nu passer, så mærk på bagsiden her, hvor du skal stoppe henne. Udånding. Bøj dit knæ. Indånding, stræk. Og mærk på bagsiden. Få det til at føles rart som behagelig stræk. Udånding igen. Blødhed i dit venstre ben. Næste gang her, så bliver du derop. Indånding her. Støtter dit venstre ben. Så kan du cirkle med dit venstre ankelled den ene vej. Og den anden vej. Lige tage tæerne med her, så du stopper bevægelsen. Stritter med tæerne. Knytter tæerne en gang. Stritter med dem. Knytter tæerne. Og så lader du foden slappe af, men sender fodfladen op imod loftet. Nyder strækket på bagsiden. Mærk, at bagsiden af overkroppen kan slappe af ned mod underlaget. Træk vejret helt op til din venstre hæl. Tyngde i hofterne på udånding. Og så slipper du taget omkring dit venstre ben. Slapper af i armene.
Og sænker stille og roligt dit venstre ben ned i retning af måtten. Stopper et par centimeter over, inden du når hele vejen ned. Og lige bliver, så du løfter og sænker de sidste centimeter. Pulser lidt op og ned med dit venstre ben. Sænk så venstre fod hele vejen ned. Og stræk begge ben ud et øjeblik igen. Og registrer fra hofterne af helt ud til tæerne, at der lige er kommet lidt gang i hele den nederste del. Så bøjer du dine ben, sætter fodfladerne i måtten. Bevæger os lidt op til den øverste del her. Stadig nede langs. Du bliver stadig liggende her med armene en lille smule længere ud fra kroppen af. Håndfladerne peger opad. Og skal du lave sådan en lille bitte bevægelse. Så på din næste indånding, så forestiller du, at du skal strække venstre hånd langt væk fra kroppen, så du gør hele venstre arm aktiv og strækker den væk fra kroppen. Og sænker den igen. Over i højre arm. Gør højre arm aktiv. Strid med fingrene. Og sænk igen. Tag et par runder mere og mærk, hvad der sker helt op omkring dine skuldre. Stræk din venstre arm. Strid med fingrene her. Der er stadig kontakt til underlaget, nogenlunde i hvert fald, din venstre arm. Men din venstre skulder løfter sig måske en lille smule. Lad den bare smelte i venstre arm over på din højre side. Strækker. Mærk det helt op til skulderen. Og på udåndingen smelter du den i. Et par gange mere til hver side. Venstre arm. Aktiv. Så må du lige spænde op fra skulder af og helt ud til fingrene. Smelter i på udånding. Højre arm sidste gang. Smelt i. Vi laver den et par gange mere, men nu tager du hovedet med. Så på din næste indånding strækker du fingrene, kigger en lille smule over mod din hånd, imens din venstre hånd smelter i. Indånding strækker din højre arm, strider med højre hånds fingre og kigger lidt over mod din højre side. Smelter i. En tur mere til hver side. Venstre arm er aktiv, strider med fingrene, kigger over mod venstre side og lad den smelte i. Over på højre side her, på en indånding. Strider med fingrene, mærk op ved skulderen og smelter i. Lad bare armene slappe af og mærk op omkring dine skuldre, helt ud til dine fingre. Og bare lad armene hvile der stadigvæk lidt ud fra kroppen. Gå lidt længere ned. Så fodfladerne er i måtten i hoftebreddes afstand. Fortsætter vi lidt på benene her på din næste udånding. Lad du begge knæ glide ned mod din venstre side. Glider tilbage til midten på en indånding og videre ud mod højre side på din næste udånding. Og så fortsætter du bare de her små dynamiske twist her med i dit tempo. Lige fornem, hvordan det føles ned omkring dit bækken, hvis der føles ubehag på nogen måde. Så prøv at lade dine fødder være helt samlet i stedet for, og så mærke, om det føles bedre omkring bækkenet. Så du kan justere benene, så det passer fuldstændig til dig. Armene er tunge, lidt ud fra kroppen. Og lad hovedet glide med i denne her bevægelse, så når knæene glider mod venstre, lad du ansigtet glide mod højre. Og lad dig bare trille fra side til side, roligt sammen med din vejrtrækning. Lige mærke, hvordan at tyngden skifter, når du skifter over fra den ene side til den anden, hvordan du ruller hen over din lænd og dine baller. Mærk også, hvordan drejning der kommer i din rygsøjle. Og da du begynder at bevæge knæene ned mod din ene side,
hvor det er henne i ryggen, at den stille og roligt begynder at dreje. Og helt op ved nakken selvfølgelig også. Og næste gang du kommer ned til din venstre side med knæene og ansigtet mod din højre side, så bliver det et øjeblik. Vi registrerer stillingen, bare et par vejrtrækninger her, hvis det føles okay. Ellers så glæder du selvfølgelig ud af stillingen. Slap af i ansigtet, hele kroppen. Næste indånding, kom tilbage til midten igen. Glider ud mod din højre side, ansigtet mod venstre. Og kom tilbage til midten igen på din næste indånding. Herefter kan du strække begge dine ben ud igen. Lige stræk dig langt her. Træk armen op over hovedet. Og lige send din højre hæl langt væk fra dig. Og din højre hånd langt væk fra dig, så du lige strækker din højre side. Skift over til modsatte side. Så du strækker din venstre hæl væk fra dig. Din venstre hånd. Og tilbage til midten og strækker hele kroppen. Og lad bare hele kroppen slappe af et øjeblik her. Og armene lande der, hvor det føles rart. Så bøjer du dine ben, sætter fodfladerne i måtten igen. Trækker armene op over dig her, griber fat omkring dine albuer. Så du har en hånd på hver albue her, og underarmene lige op over brystet. Sender du albuerne fra side til side her, eller armene fra side, så du lader dem stille og roligt glide over mod din venstre side. Glider tilbage til midten igen, videre over mod din højre side. Og se om du kan mærke noget omkring dine skuldre, når det er, du bevæger dig fra side til side her. Om du får et lille stræk på ydersiden. Om det føles okay. Godt, kom tilbage til midten. Lige stræk armen op og ryst armen en gang. Så trækker du knæene op imod brystet. Griber fat omkring dine knæ. Triller lidt. Blidt fra side til side. Lige mærke på bagsiden, hvordan at det føles at trille fra side til side. Og det er ved at være tid til at slutte de liggende stillinger af for nu. Så vi skal op og sidde, og det kan du gøre enten ved at trille langs med din rygsøjle, rokke langs med din rygsøjle, eller glide om på den ene side og lig, og hjælp dig selv op til en siddende stilling. Og siddende her, bare sæt dig, som det lige passer for din krop. Lige mærk, hvordan benene skal være. Om de skal være strakte foran dig, eller om du skal sidde på underbenene, sidde på en pude, et tæppe. Du finder en stilling, der passer lige til dig. Der hvor du kan slappe af i benene, sende tyngde ned i ballerne, og lige finde et øjeblik, hvor du kan finde lidt længde i din ryg, uden at du egentlig bruger mange kræfter på det. Du trækker vejret hernede fra dit haleben op igennem rygsøjlen, op igennem nakken til toppen af dit hoved. Og så lige forestil dig, at du vokser 0,5 centimeter i højden. På din indånding og på udånding smelter du i dine skuldre helt ned i sædeknuden. Lige træk vejret et par gange på denne her måde, så du får fornemmelsen af at sidde her som sådan et lille, stolt og stabilt bjerg.
Slap af i ansigtet, din kæbe. Lad læberne være bløde. Lad os tage armene med her til længden. Indånding, armene ud til siden, op over hovedet. Vi stræk dig lang. Udånding, armene ned langs siden igen. Indånding en gang til. Stræk dig lang. Udånding, armene ned langs siden igen. Godt. Nu er lidt gang i hele det meste af benene. Nu skal vi have lidt fat i videre op i dine arme. Vi starter helt udefra. Så du tager og bøjer dine arme og lige strækker og knytter dine hænder her. Og et par gange her lige mærke. Du kan endda lukke øjnene, lige fornemme, hvordan det føles. Og mens du sidder her og bevæger, knytter, strækker, mærk temperaturen i dine hænder. Mærk kontakten, når det er, du knytter. Mærk afstanden mellem fingrene, når du strækker. Stopper du bevægelsen, strækker dine hænder her. Slapper af fingrene, lige ryster dine hænder. Så du har også lidt gang i dine håndled. Så strækker du armene frem foran dig. Og så sender du håndfladerne ind mod dig. Strækker mod igen. Og ned. Og lige mærke strækket her på oversiden, hvis du kan skabe et stræk der. Og bare sæt dig med armene, så du slapper af, om du har dem lidt ud fra kroppen, eller hvordan de er. Det er helt op til dig. Og så slap lidt af i din håndled. Bøj dine arme helt op, hænderne op på dine skuldre her. Stræk dine arme ud foran dig. En gang til, bøj dem. Bare lige mærke omkring dine albuer, bevægelsen der. Så strækker du armene ud endnu en gang. Har du med håndfladerne opad. Og så sender du fingerspidserne nedad. Så du får strækket her på undersiden af din underarm her. Lige mærk strækket der. Så bøjer du dine albuer igen. Sender dine hænder tilbage til dine skuldre. Og herfra kan du lige sende dine albuer rundt og lave en cirkelbevægelse her med dine skuldre. Bare få det til at føles ret. Og kom tilbage til neutral. Indånding, armene op imod loftet. Udånding, armene ned langs siden. Godt. Så i den her siddende stilling, så fletter du dine fingre fremme foran dig. Vender håndfladerne udad. Lige skubber hænderne langt væk fra dig, så du lige mærker strækket her på bagsiden. Måske mellem skulderbladene. Lige mærk, om du kan strække det område lidt her. På din næste indånding begynder du at sende armene op, hænderne op imod loftet her. Åbner op her. Så du har armene op over hovedet, håndfladerne peger ud af. Og herfra kan du bevæge dig lidt fra den ene side, lige mærke strækket på den ene side, over på den anden side. Mærk strækket omkring brystkassen ned fra din hofte og op. En gang mere til hver side. Lige fornem strækket, gør dig god lang. Og kom tilbage til midten igen. Indånding her. Udånding, armene ned langs siden. Lige rulle skuldrene her for sig selv. Indånding frem og op. Udånding tilbage ned. Bare lige et par enkelte runder i dit eget tempo. Godt, så kommer du tilbage til neutral. Og nu er det tid til at komme om på alle fire. Og være god ved dig selv her, så der er du lægger noget under hænderne eller under dine knæ, hvor du har brug for støtte. Så om på alle fire. Og så mærk fundamentet her. Hænderne en god skulderbreddes afstand. Lidt foran dine skuldre, så der ikke er for meget pres på håndledene.
Spred dine fingre en lille smule og pres fingerspidserne ned i underlaget, roden af pegefingeren. Knæene er lige under hofterne. Du har længden i din ryg fra halebenet hele vejen op til baghovedet. Jeg lige mærker, at du ikke hænger her mellem skulderbladene, men du er aktiv, så du har den længde i ryggen her. Du prøver at lade dig smelte ned mellem skulderbladene, lige lad hele den øverste del af brystkassen smelte ned, og så løfter godt langt op. Smelte lidt ned mellem skulderbladene igen, og løfter godt langt op. Så kommer du tilbage til midten, så du har længden. Og gør klar til en helt almindelig kat og ko-bevægelse her, så du på din næste indånding begynder at sveje, sender hjertet fremad. Og på udåndingen runder ryggen op imod luften. Og du fortsætter bare denne her bevægelse i dit tempo, med dit åndedræt. Svejer på hver indånding og runder på hver udånding. Og hvorvidt at din nakke er med, eller ej, og hvor meget den er med, det er helt op til dig at fornemme, hvad der føles rart. Det vigtigste er, at du lige sender din opmærksomhed ned gennem hele perlerækken af ryghvirvler og mærker, hvordan den bevæger sig hele vejen op igennem rygsøjlen. Og se om du kan bruge underlaget til at understøtte denne her bevægelse. Så du trækker nærmest hjertet frem, når du svejer her. Og på udånding presser du hænderne ned i underlaget, knæene ned i underlaget. Sender rygsøjlen højt op. Særligt punktet mellem skulderbladene. Blødhed i ansigtet. Blødhed i kroppen. Så en sådan mikrobøjning i dine albuer, så det ikke er sådan helt et par stive stolper her, der står der. Så kan du komme tilbage til neutral med en lige ryg. Og lige tage et par cirkelbevægelser med hofterne. Så du cirkler rundt, og her der kan du lade hele kroppen arbejde med, hvis den har lyst. Cirkle rundt. Den ene vej. Så kan du stoppe op og tage nogle runder i modsat retning. Mærk, hvordan tyngden skifter rundt på dine hænder, dine knæ. Hvordan det skifter, når du bevæger dig rundt. Mærk bevægelsen omkring dit hofteled. Og der, hvor du ellers bevæger dig. Ryggen, nakken, hvis det er med. Og så kommer du tilbage til neutral. På alle fire her. Tag en indånding her. Med din næste udånding sender sædeknuderne i retning af halen ned i barnets stilling. Lige strækker armene langt frem foran dig og kommer helt op på fingerspidserne. Til at lige få længden på begge dine sider. Tag en enkelt indånding her. Udånding, lad du armene smelte i. Og lad dem være der, hvor at du har lyst til at have dem. Måske støtte med hænderne under armene under din pande. Eller have dem ned langs siden af kroppen. Og hvis der er lang afstand imellem baller og din hæle, så støt eventuelt. Læg noget i en pude mellem baller og hæle her, eller under ben og lår. Så det føles rart at være i denne her barnets stilling. Så barnets stilling så afslappet og behagelig, som du overhovedet kan finde den. Når du har lagt dig til rette i barnets stilling, så slapper du af i ansigtet. Lad dine skuldre blive tunge. Og træk vejret helt ned i hofterne. Og lad dig synke endnu dybere i for hver udånding. Hvis der er kontakt imellem din lår og din mave, så kan du registrere åndedrætsbevægelsen der. Og ellers registrer også åndedrætsbevægelsen på bagsiden af brystkassen, hvordan den hæver og sænker sig på bagsiden nu. Blødhed i ansigtet, og lad dig smelte i for hver udånding.
Og de sidste par dybe vejrtrækninger her. Herfra kan du støtte med dine hænder. Stille og roligt bevæge dig op, ud af barnets stilling, tilbage på alle 4. Lige finde det samme fundament som før her. Så skal du lige til at lave et lille twist. Du har fundamentet her, så starter vi med den højre arm. Du sender den højre arm ud til siden, op imod loftet, åbner brystet let op mod din højre side. På udånding lader du den højre arm glide ned bag den venstre og kommer ned og ligge på din højre skulder. Skub dig op på din næste indånding tilbage, twistet med højre arm op imod loftet. Udånding tilbage ned. Stille og roligt. Lige mærke, hvad ryggen er med på her. Dine skuldre også. Indånding den sidste gang, hvor vi har bevægelsen her. Sender højre arm op imod loftet. Mærk twistet til den ene side her. Glid over i twistet til modsatte til den næste side her, så du glider ned på dine højre skuldre og ligge. Og lige ret til, hvis du har brug for det. Eventuelt lægge noget til at støtte din højre skulder, hvis der er god afstand imellem skulder og din måtte. Så det føles ret til at tage vare på dig. Mærk drejning i din ryg, strækket omkring din højre skulder. Din venstre arm kan du strække langt frem foran dig, eller lad den glide om og ligge og hvile her på bagdelen. Slap af i ansigtet. Og placer den venstre hånd tilbage foran ansigtet igen. Så du kan støde fra her om et øjeblik. På din næste indånding løfter du overkroppen tilbage op, sender den højre arm op imod loftet. I det sidste twist af den her side, udånding tilbage på alle 4 her. Vi glider over til modsatte side. Så nu er det venstre arm, indånding ud til siden, op imod loftet. Udånding, lad dig smelte ned, venstre arm ned bag den højre, og du glider ned og ligge på din venstre skulder. Indånding igen, venstre arm op imod loftet. Udånding ned bag den højre arm, ned på venstre skulder. Sidste gang her. Indånding, kom op. Udånding tilbage ned, og denne gang bliv her. Og ret til. Så det føles rart omkring skulderen. Og selvfølgelig resten af kroppen. Højre arm ud til siden, op over hovedet eller ned på bagdelen og ligge med håndfladen opad. Husk, at det ikke skal se ud på nogen bestemt måde. Det vigtigste er, at du bare mærker den lille drejning i rygsøjlen og mærker et behageligt stræk omkring dine skuldre. Så kan du ellers ret til, så det føles fuldstændig lige tilpas for dig. Du kan finde lidt blødhed i kroppen her. Og lige et øjeblik endnu, inden vi glider ud. Godt, så støtter du med din højre hånd frem foran ansigtet igen på en indånding. Skubber dig op, sender venstre arm op imod loftet den sidste gang. Og på udåndingen tilbage til alle 4. Og herfra alle 4 bevæger du armene godt langt frem foran dig. Måske en lille smule bredde på. Og så sender du så knuderne en lille smule op imod loftet. Og lad brystet sænke, så måske kan panden komme ned og støtte på underlaget. Og ellers så finder du den ene hånd eller arm til at støtte her. Så er jeg i en poppy pose. Lige sender hjertet nedad mod underlaget. Og ret den lidt til, så det føles rart. For nogen kan der være et stræk omkring skuldrene, der er lidt hæftigt her. Og der kan du bare lade begge arme være bøjet og støtte panden med begge hænder. Stadigvæk lade brystkassen glide ned imod underlaget. Og sådan en 90 grader eller noget nær ved i din
knæhase. Bare noget, der ligner. Lille hjerteåbne stilling. En lille mikrobæverbøjning her. Slap af i ansigtet. Dybe vejrtrækninger. Herfra støtter du med dine hænder. Bevæger dig stille og roligt ud af stillingen. Og så skal du ned og ligge på maven. Så du bevæger dig her fra poppy pose hele vejen ned og læg på maven. Og bare læg hænderne under panden et øjeblik her. Nu kan sagtens lade ansigtet kigge ud mod den ene side. Og lige starte med at lade benene være fuldstændig afslappet. Hele kroppen afslappet. Lige læg og mærke denne her stilling i din krop. Registrer dit åndedræt. Kontakt ned til underlaget. Godt. Så jeg arbejder en lille smule med bagsiden her. Så herfra helt og have ligget helt blødt. Så sender du håndfladerne i siden af din brystkasse. Og håndfladerne i ved siden af brystkassen, albuerne lidt ind til kroppen. Og så strammer du en lille bitte smule op omkring benmusklerne. Bare lidt, så de ikke ligger helt afslappet. På din næste indånding, der løfter du overkroppen op. Måske kigger frem, men uden hjælp af dine håndflader her. Smelter i på en udånding. Indånding igen. Løft op. Vi kalder en babykobra her, hvor vi ikke støtter med hænderne. Udånding tilbage ned. En sidste babykobra her. Op på en indånding. Udånding tilbage ned. Læg hænderne under panden igen. I din næste indånding løfter du et strakt højre ben, stritter med tæerne. Udånding tilbage ned. Indånding dit venstre ben, strit med tæerne. Mærk bagsiden arbejde eller benet arbejde. Udånding tilbage ned. Nu løfter du begge dine strakte ben. Stritter med tæerne. Mærker bagsiden arbejde. Og på udånding lad benene smelte i. Lad os tage den sidste her. Med begge ben en sidste gang. Indånding løft begge ben. Strit med tæerne. Udånding lad benene smelte i igen. Herfra placerer du hænderne tilbage ved siden af brystkassen. Strammer lidt op om musklerne i dine ben igen. Tag albuerne lidt ind til kroppen. Og så vender vi sig op i lidt længere end en babykobra, hvis ryggen er med på det. Så på din næste indånding kan du løfte overkroppen op. Lige ganske forsigtigt mærke, hvad ryggen er klar til. Skuldrene er væk fra ørerne. Udånding tilbage ned. Tag den sidste her. Ganske langsomt op, så du lige når at mærke, hvad ryggen den er med på. Udånding tilbage ned. Læg hænderne under panden igen. Og lad benene slappe af. Et øjeblik. Lad hele kroppen slappe af. Du kan lige starte med at bøje dine knæ, så fodfladerne peger op imod loftet. Og så lad fødderne, benene under benene glide fra side til side, som sådan et par vinduesviskere. Godt, så kommer du tilbage til midten igen, og bare lad fødderne ligge. Lige mærke kroppen her. Og gør dig klar til at komme ud af stillingen, så du støtter med dine håndflader her. På din næste indånding løfter du kroppen op til alle fire. Fra alle fire af lader du knæene glide til hver sin side her til
bare til kanterne af måtten, så de er lidt bredere end før stortærnen når hinanden. Og glid ned i den brede version af barnets stilling. Mærk det ned omkring din hofter, hvordan den føles at være i den brede version af barnets stilling. Slap af i ansigtet, dine skuldre. Lige registrer de dele af kroppen, der har kontakt ned til underlaget lige nu. Og brug så åndedrættet til at smelte endnu dybere ind i denne her brede version af barnets stilling. Mærk dit åndedræt. Mærk, at du kan trække vejret. Forestil dig, at du trækker vejret helt ned i hofterne. Helt ned i bækkenet. Og lad dig smelte i på hver udånding. Og kom ganske stille og roligt op med overkroppen. Ud af barnets stilling. Og kom om og sidde på bagdelen her. Bare benene fremme foran dig. Bøjet knæ her. Og lad knæene glide til hver sin side. Lad fodfladerne nå hinanden. Og lige ret til i den her stilling. Måske skub sædeskødet en lille smule tilbage. Og så find ud af, hvilken afstand der skal være mellem krop og fødder. Hvor føles det rart for dig. Støt dine ben der, hvor det enten eventuelt anklerne, her hænderne der, eller på underbenene. Og så lad os glide ind i en foroverbøjning her. Men start med at lave en lille bevægelse med din knæ. Så du sidder i den sådan her siddende sommerfugl, og så lad os blafre lidt med vingerne her. Luk dine øjne og så mærke denne her bevægelse helt ud i dine ben. Og hvilket tempo at du blafrer med, det er helt ligegyldigt. Bare lige få lidt bevægelse helt ud fra hofterne, ud i knæene. Og så stopper du bevægelsen. Lad benene slappe af. Trækker vejret helt op til toppen af dit baghoved. Og på din næste udånding, lad overkroppen smelte i. Så du folder dig bare ind over dine ben, så vidt det er muligt. Hvis du ikke kommer så langt frem, så kan det være rart måske bare at støtte med hænderne på bagsiden eller bag din krop her til foroverbøjningen. Så den version af stillingen, som der passer til dig. Og bøje dine arme eller dine albuer og støt din pande med dine hænder her. Og når du har lige rettet til en stilling, hvor du tænker, her er okay at være, så tag et par vejrtrækninger over der, ånder ind gennem næsen, ånder ud gennem munden, og gerne med et lille suk på udåndingen. Så du lige signalerer til kroppen her, at det er okay trygt at være her. På udåndingerne, der lader du bare knæene være tunge. Overkroppen blive tung. Blødhed i ansigtet, særligt din kæbe. Arbejder ude i hofterne lige nu, hvor det har kontakt med din kæbe her. Så bare afspænd hele ansigtet, kæben. Lad læberne være bløde. Du skal lave stillingen fuldstændig til det, der passer til din krop. Husk det er ligegyldigt, hvordan det ser ud. Hvis det er ubehageligt at have benene på denne her måde, så kan du også ret til der. Bare du får en fornemmelse af en foroverbøjning
på en eller anden måde. Det sidste par dybe vejrtrækninger her. Lad stille og roligt støtte med dine hænder og lad overkroppen finde tilbage op. Lige find længden til toppen af dit baghoved et øjeblik her. Så støtter du bag din krop med hænderne. Lad knæene finde hinanden igen. Fødderne en lille smule fra hinanden. Og så lad du bare knæene glide fra side til side. Blidt og roligt. Lige mærke, hvordan du triller fra den ene balle til den anden. Mærk bevægelsen op omkring dine hofter. Kom tilbage til neutral her. Stræk begge ben ud. Du har stadig hænderne her bag ved dig. Håndfladerne i her. Og på din næste indånding kan du sende hjertet frem, så du ligesom strækker hjertet og brystet frem. Måske kigger en lille smule opad, hvis det føles rart. Mærk strækket på forsiden her, omkring brystkassen, dine skuldre. Og på næste udånding, så lad dig bare glide tilbage her med overkroppen. Og så vil jeg invitere dig ned og ligge om et øjeblik her. Men du tager dit tæppe, som du har det selvfølgelig forskelligt med størrelsen, men du laver ligesom sådan en god, tyk pølse, så du ikke ruller den, men gør det som en flad pølse. Så du lige folder den tæt et par gange. Du har noget, der ligner sådan en. Og denne her pølse, den lægger du sådan, så det er, at dine skulder, du forestiller skuldrene op over, og dit hoved. Du skal ned og ligge på den. Og den skal ligge, så den ligger med enden, altså den ligger på din nederste del af dine skulderblade. Så du sætter dig. Når du er klar og har rullet dit tæppe, så glider du ned, og så skal du lade det rette dig, eller skal du til at rette dig til. Så den her pølse, den ligger, så det er, at den bevæger sig ud lige under dine armhuler her. Så du kan lade armene glide helt ud til siden. Og lad dem slappe af ved siden af her. Lige nu har jeg bøjet ben, men du kan også prøve at strække dine ben. Så benstilling er sådan set underordnet. Du retter lige til, så det føles rart. Og det du gerne skulle kunne mærke, det er, at du kan slappe af i overkroppen, mens du ligger her. Og tager imod sådan en lille hjerteåbne stilling, hvor du er støttet i den øverste del af brystkassen. Dine skuldre kan sænke sig i retning af måtten. Armene kan slappe af. Og hele brystet får lov at åbne sig frem. Når du har fundet en behagelig stilling her, også med dine ben, husk, de kan være strakte bøjet eller i den liggende sommerfugl. Der er mange muligheder. Så lader du dig bare, hvis du er det okay, så lukker du øjnene, slapper i ansigtet og vender din opmærksomhed til dit åndedræt. Brug hver udånding til at lade kroppen smelte ind over denne her støtte, der er nede under brystkassen. Lad skuldrene blive tunge. Nu bare give lov til, at det kan strække sig lidt på forsiden. Så hver udånding finder du tyngden. Lige registrer, at kroppen er tryg i stillingen, at der ikke er noget, der kalder på, der lige skal rettes til.
så gør du det, så det føles rart at være i. Og have lukket øjnene eller stillet blikket på uendeligt. Hele kroppen være tung på hver udånding. Ballerne slap af. Overkroppen slap af. Skuldrene. Og mærk åbningen på forsiden. Og måske et lille svej nede i ryggen. En mikrobagoverbøjning du har samtidig. Enkelte dybe vejrtrækninger endnu. Og udåndingen til at lade dig smelte i. Armene er tunge. Skuldrene. Baghovedet. Giv overkroppen lov til at smelte rundt om denne her pølle, den ligger på. Godt. Og hvor end du er her med dine ben, så bøjer du dine ben, sætter fodfladerne i måtten. I mærker. Lad dig så stille og roligt glide om til den ene side. Og skub dig op et øjeblik, så du lige kan skubbe pøllen ud, væk fra underlaget, og lad dig glide ned på ryggen igen. Lad dig ligge et øjeblik her, og registrere om du kan mærke forskellen fra før. Mærk nu hele bagsiden af overkroppen har kontakt til underlaget. Bøjet ben, så løfter du hofterne et par centimeter over imod din højre side. Og på din næste udånding lad begge knæ smelte i over imod din venstre side. Lige ret til. Eventuelt stræk din højre arm ud til siden, lidt skråt op bag til. Støt måske med den venstre hånd på det højre knæ. Og kig op imod loftet eller over imod din højre side. Og du befinder dig i sådan et liggende twist her med begge ben bøjet. Hvis det er ubehageligt på nogen måde her, så retter du til, eventuelt strækker det nederste ben. Så du er i den almindelige, hvad man kan kalde universal stilling. Så det er helt op til dig. Og du kan bruge den tæppepølse, du lige har brugt under dig, til at støtte dine ben. Eller dine højre skulder, hvis den har mere brug for det. Så mærker du drejning i din rygsøjle. Du mærker, at du har rettet til stillingen til, så det passer til din krop. Så kroppen føler sig tryg og kan smelte i denne her drejning, det her twist. Slap af i ansigtet, og så er det dybe vejrtrækninger. Udåndingen, mærk, at kroppen giver efter og synker i. Gør dig klar til at komme om på den modsatte side. Så stille og roligt glider du ud af twistet mod din venstre side. Bevæger knæene tilbage til midten igen. Løfter hofterne på plads. Og videre ud mod din venstre side et par centimeter der. Udånding sender din knæ ned mod din højre side. Sender venstre arm ud til siden eller lidt skråt op bag til. Og støtter eventuelt dine ben eller din venstre skulder, hvis den har behov for det. Ingen intense stræk nogen steder. I de her twist, så skal kroppen føle sig fuldstændig tryg, så ingen steder, hvor det strammer op
hvor du ikke bare kan give efter. Så du kigger op imod loftet eller ud mod din venstre side. Og så fortsætter du de dybe vejrtrækninger. Registrer, om du mærker nogle små stræk nogle steder omkring. Måske venstre skulder, venstre hofte. Mærk drejningen i din rygsøjle. Registrer kontakten ned til underlaget. Og mærk åndedrættets bevægelse, hvordan det inviteres ned i maven, når du ligger i de her drejninger. Et par dybe vejrtrækninger her. Og så bevæger du dig tilbage til midten igen. Løfter knæene op imod loftet her. Løfter hofterne på plads. Og trækker begge knæ op imod brystet. Griber fat omkring dine knæ. Lige trækker panden mod knæene et øjeblik, så du kugler helt lille bitte sammen. Og sender du baghovedet tilbage til måtten igen. Og triller lidt fra side til side. Mærker bagsiden ned imod underlaget. Hvordan at det føles at trille fra side til side. Så kan du slippe taget omkring dine knæ. Og gør dig klar til den sidste del. Til den sidste del til Shavasana, til afspændingen. Så læg dig klar, ligesom du gjorde i starten af yogatimen. Så det er, at du kan slappe af. Så ryggen kan slappe bedst muligt af. Og hele kroppen kan finde ro et øjeblik her. Jeg sidder op og lige guider dig igennem en kort afspænding. Så lige ret dig til, eventuelt brug tæppet til at lægge om dig, hvis ikke at du har brug for det andre steder. Lad armene hvile ned langs siden, eller hvor det føles rart at have dem. Så i ansigtet, din kæbe, lad læberne være bløde. Og så en tid til at slippe det hele og åbne op for, at kroppen kan bruge energien og effekten af de små, blide yogaøvelser, den har været igennem. Det er bare at give kroppen fri et øjeblik her. Tag et par dybe vejrtrækninger, hvor du ånder ind gennem næsen. Og ånder ud gennem munden med et suk. Og det her er et par vejrtrækninger, hvor du har lidt mere power på, så du fylder lungerne fuldstændig på en indånding her. Ind gennem næsen. Slip det hele med et suk. Tag den sidste her. Og slip det hele på sukket. Godt. Så lad du det hele være. Lad åndedrættet være. Hele kroppen slap af. Lad baghovedet hvile. Mærk helt nede fra fødderne af. Mærk alle 10 tæer. Fodsålerne, oversiden af dine fødder. Lad begge fødder slappe fuldstændig af. Og lad dem bare hvile i den retning og der, hvor de er. Lad denne her afspænding og blødhed glide op igennem dine underben. Ind i dine knæ. Og lad det brede sig ind igennem dine lår. Hele vejen op igennem dine ben.
og helt op til toppen af dine ben. Mærk blødheden og tyngden af begge dine ben. Lad det glide sammen nede i din bækkenbund. Afspænd bækkenbunden. Dine baller. Bagsiden ned omkring din lænd. Den nederste del af ryggen. Videre op til det midterste af ryggen. Ud til siderne af livet. Op langs med rygsøjlen. Op imellem skulderbladene og lad det brede sig ud til hele bagsiden. Omkring skulderbladene. Hele ryggen. Hele bagsiden hvile tungt mod underlaget. Men mærk også forsiden. Ned ved underlivet og den nederste del af maven. Lad bare maven være fuldstændig blød. Lad den slappe af. Mærk op omkring ribbenene. Hele brystkassen. Og se om du kan forestille dig, at det hele bliver en lille smule blødt imellem ribbenene. Hele vejen op igennem brystkassen. Helt op mod dine skuldre. Lad bare begge skuldre synke tungt i. Og lad blødheden og afspændingen glide videre ud i dine arme, dine overarme, dine albuer, dine underarme, dine håndled, dine håndflader. Og lad det fylde dine fingre. I registrerer tyngden og blødheden fra skuldrene af og hele vejen ud til fingrene. Mærk på bagsiden op omkring din nakke. Mærk fra skuldrene af, forbi nakken, helt op til kraniekanten, og se om du kan gøre hele det område en lille smule blødere. Afspænd det. Og bare mærk tyngden af dit baghoved. Mærk også forsiden af halsen. Helt op til toppen af halsen og mærk op omkring din kæbe. Videre ud mod ørerne. Mærk dine læber. Mærk tungen, der ligger i bred og blød i undermunden. Kinderne, der er bløde. Området omkring dine øjne, og lad øjnene smelte i. Afspænd dine tændinger. Du kan gøre dem lidt blødere, og hele panden. Punktet mellem dine øjenbryn. Se om du kan gøre det lidt blødere. Og lad den sidste del af denne her blødhed glide ind igennem din hovedbund. Det vil så igennem hele hovedbunden til toppen af dit hoved. Og så lige mærke og nyde, registrere, at du har fyldt hele kroppen med en blødhed og en tyngde. Og lægger ned og mærke denne her blødhed og tyngde. Mærke, at du kan bære det med dig, når det er, at du slutter yogaen i dag. Og lige mærke tyngden. Og for mig, så vil jeg slutte yogaen af for nu. Jeg vil gerne, hvis du har mulighed og lyst til at blive liggende, at du bare nyder øjeblikket her efter yogaen. Så giv dig denne her tid. Og jeg håber, du har nydt det i dag. Vi ses. Namaste.